de danske mester på, i åbningskampen. Et fantastisk hold, vi havde det svært med sidste år. Især på udebanen havde vi det rigtig, rigtig svært. Hvor jeg synes egentlig, på hjemmebane havde vi langt hen ad vejen meget godt fat i dem. Vi ved godt, at der venter os en rigtig svær opgave. Men omvendt med tilskuernes hjælp og med en god præsion, så kan der sagtens lægge point at vente på os. Ej, jeg synes, at den opbakning, vi fik sidste sæson, og den var støt stigende, og især i foråret var det helt fantastisk med så mange tilskuere, der kom på stadion og støttede os. Og det er bare med til at løfte drengene og løfte holdet sammen. Tilskuere, fans, trænere, ledere, hele Fyn, der kan vi løfte det endnu højere, og det har vi brug for al den støtte, som vi overhovedet kan få til. Jamen, jeg forventer en helt igennem fantastisk sæson, hvor der bliver masser af drama på i Superligaen. Med tre direkte nedrykker, så kommer der masser af ramachan i den. Jeg forventer en drabelig sæson, og vores helt store mål er at komme top 6. Det var der sidste år, kunne vi gøre det to gange i træk, så ville det være fantastisk.